Søren Peter Petersen bag om taler. Så er vi klar til at tage videre. Vi har ikke mere sprit. Så vi ved ikke rigtig, hvad vi skal gøre. Nå. Vi står i Norge. Hvad er Søren? Han har købt mig af røven. Det er første is. Den første is ud af 2500 på mark. Der koster is i Søren. 15 kroner. Så er der en vide, at om en halv time får vi at vide, om det overhovedet er muligt. Mor, hun er bare den bedste, nogensinde har mødt, ikke? Mor er bare den bedste. Ja, du er rigtig god. Hvad har din mor i maven? Vi stiller lige over til Olavur her i Bergen Lufthavn. Der kommer en ny her. Fortælle om, hvad der er sket i Bergen. Ja, i Brønding Sejo. Der sker ikke særlig meget. Altså, vi har lige brugt 25 kroner bare for at ringe til Danmark. Og så sidder de og spiser is. Og jeg venter på, at vi får en tornado. Men... Så ser vi et billede af verdens grimmeste unge. Der er vi skal hugge. Og vi ser hans danske pangang. Torben fra Aarhus. Så skal han sove sammen med Torben. Eller vil du hellere sove sammen med Bo? Han skal sove sammen med Bo og hun gylde Dan. Oliver, sig noget klogt. Sig noget klogt. Ja. Kan du sige, at AGF er den bedste kamera? AGF er den bedste kamera. Hej. Hej. En bygd, der hedder Tofte, vi står på toppen. Vi har lige været et interview. Olavur og Torben, og der har vi drengene, de står og kigger. Hvor Bo han? Bo han gemmer sig altid. Han står lige der. Men det er så udsigten. Det er en smuk dag. Lidt tåge og lidt skyet. Og der har vi den lokale filetfabrik. Jeg ved ikke, om den eksisterer endnu. Ja. Og det er en lokal skole, vi har her. Og hvad har vi? Rette element. Lige nu han sagde, at du sad i det rette element. Sidder du ovenpå? Forlover. Det yderste fjeld derovre. Det bestiger vi i løbet af de næste par dage. Sat på plan.
der har vi tøserne. Ja, jeg har sagt til dem, at de skal holde op med at ryge. Det er fint ord. Vi har fuldstændig oversprøjt. Vi skal ikke have ham ind i byen. Den lille pyroman. Hvad koster den nu? 795. 700. Er det? Nu er det som... 200 kroner. Ja, og det er det her. Det er tømrerfirmaet. Tømrerfirmaet, som Finno har været i lære hos. Så, Katrin, det er til dig. Så får du blive overfaldet af en kat. Au! Hej igen.
Hej. Shit. Der har vi solen. Og der har vi solen. Og der har vi morgen. Ikke så meget. Hej, smukke Torben. Var det hårdt at stige ned? Sandø, hvor vi holder og venter på færgen, efter vi har lavet et par interviews. Den lokale bygd på Sandø. Det her på færøsk. At der er en at der er en snørre blørre. Det får man, når man fisker med snørre, så får man en blørre. Og det er snørre sør. Malimuka hedder det. Nej, det hedder skidt. Det hedder Malimuka på dansk. Nå ja, jo selvfølgelig. Hvad er det så? Ja, her har vi så den stolte skude i Amadeus, som vi har en
tur med. Alle danskerne blev sindssyge. Sig sådan noget fornuftigt. Ja, det skal koges. Det skal koges længe. Ja. Det skal koges først. De smager af salt. Lidt dig på. Ja, ham der, han er helt fra... Smøl! Ja, ham der, det er ham, ham med Jorden, som du kender, som ham fra partiklen i pres. Ja, ja, ja. Og så vil jeg læse dig til. Søren. Hej Filur. Hej hej. Torben, hvad laver I her? Thank you.
får vi et godt billede. Prøv at tænke dig før. Så slip på båden over det her. Ja. Så ud og så se det ud. Det er lidt om en rigtig båd. Finno, kan du fortælle os, hvor er vi henne nu? Færøerne! På Færøerne! Søren, jeg fælde, Søren. Fortæl os, hvad der er sket. Jeg bestemmer for at smøre en familionens bil ind i forlår. Ingen kommentar. Nope.
tesører. Hej, I piger. Hej, piger. Bo. Finnur. Jute. Sister. Sister boy. Jag är inte. Kom igen. Kom igen. Tror jag att du är stor? Ja. Ja, tack. Vi kommer skriva en uppgave i dag. För jul. Bye. Tja. Prøv at se her. Der er ingen vind, der rører sig, solen skinner. Er der ikke vind, der rører sig? Nej, det bliver måske tidligere, og det er næste gang, vi kommer. Det er fint, det håber.